efterår i kongehuset. Nogle travle arbejdsdage ligger forude. Dronningen skal modtage et nyt hold ambassadører i audiens. Folk sidder ikke så længe på posterne, som de engang gjorde, så der er et pænt træk ind og ud af ambassadører, det må man sige. Okay. En af dem er den nyudnævnte ambassadør fra det sydafrikanske land, Lesotho. I felt a little bit frightened, a little bit shaky in my knees. Prinsesse Benedikte og prins Richard er til Hubertus jagt. Og prins Henrik har gravhunden Evita med på årets kongejagt på Lederborg Gods. På Amalienborg Slotsplads er Livgarden ved at gennemføre vagtskiftet. Jurist Carsten Bloksgaard følger med ind fra slottet, for det er ham, der skal lukke officererne ind til den sidste del af vagtskiftet. Livgardens officerer afslutter vagtskiftet indenfor i fanegemakket. Herr major, jeg melder mig på vagt. Herr major, jeg melder mig af vagt. Herr major, jeg melder mig på vagt. Herr major, jeg melder mig af vagt. Tusind tak for det. Værsgo at aflægge bjørn og handsker. Adjutant Kim Christensen tager imod på dronningens vegne. Hej, Martin. Det er godt nok. Herr major, hvad er det? Og et glas sherry hører sig til. Se, hvad for en, der er mest i. Tak. Jeg skal have lægget. Ja. Ja, tak. På hendes majestæt dronningens vegne. Og i dagens anledning er også en kiks. De er næsten for store. Vi er jo op tidligere bag. Ja, det kan jeg se. Ja. Og der er frit vand. Tak. Et par hundrede meter fra Amalienborg ligger kongeskibet Dannebrog for anker. Dronningen og prinsen har netop spist afskedsfrokost ombord og er på vej i land for sidste gang i år. Inde på Nordre Toldbod er regentparrets to gravhunde meget opstemt over igen at have fast grund under poterne. Dronningens sællemænd er endda lige ved at vælte regenten, som dog hurtigt genfinder balancen og smilet. Mens regentparret kører hjem til Amalienborg Slot, er taffeldækker Niels Stentoft Hansen på Dannebrog allerede i gang med at pakke sølvtøjet ned. Det er nok omkring 500-600 kilo. Det her det går til Fredensborg, hvor vi har en stor boks. Det er så noget det sidste, vi pakker ned. Det er model af det gamle kongeskib, som du bygger af træer, og som man kan se er hjuldamper. Og mig er indboet for det gamle skib. Det er brugt her af møblerne, og så på skotterne, træmaterialerne. Og agterpartiet, det er også ført overfra fra det gamle skib, og borgpartiet. Så det er sådan set et træ, der er sat op på skibs, hvad hedder det, stålskrog. Det skal i vinter sammen med Dannebrog. Det bliver så bukseret til Frederikshavn, hvor det så ligger hele vinteren, og bliver shined op, hvor der skal repareres efter de forskellige stormvær, det har været ud i.
På sit kontor på Amalienborg gør major Kim Christensen klar til adjudantskifte efter en uges tjeneste for dronningen. Ja, hej Hannibal, det er Kim. Jeg er klar hernede nu, så hvis du er klar til et overdragelse, så kan vi lige gennemføre det. Ja, altid også. Jamen, vi ses. Det er en fantastisk oplevelse. Det er en oplevelse, som man en gang imellem kniber sig lidt i armene, man har fået muligheden for at få lov til at arbejde så tæt på dronningen. Major Ernst H. Clausen skal nu overtage adjudantposten i en uge, men først efter vagtskiftet hos adjudanternes øverste chef. Derfor må Clausen og Christensen vente på, at dronningen kommer ned fra de private saloner, inden hun skal til frisøren. Så er det udpakken. Tafeldækker Stentoft og Dannebrogs halve ton sølvtøj er fremme ved Fredensborg Slot. Her opbevares kongehusets kostbarheder i en rummelig bankboks i kælderen. Ja, så er skibet kommet i hus for vinteren. I Frederik den 8. palæ på Amalienborg ligger kongehusets vaskeri. Vaskerileder Merete Nielsen har netop fået storvask ind fra Dannebrog. Vi får tøj fra Fredensborg og fra Amalienborg herinde, og så fra Marselisborg i Aarhus, og så kronprins Frederik og prins Joachim og prinsesse Benediktes, der får vi også en del. Og så fra kongeskibet Dannebrog, så får vi en masse at de der kasser ind, fyldt med tøj, de har brugt for hele sæsonen. Det vasker vi også, når vi ikke har så travlt i perioder om vinteren. Der er nogle perioder, hvor der er lidt dødt, så tager vi sådan noget, så det er klar til sommeren, de begynder igen. Ikke? Så sorterer vi tøj i sådan nogle kasser der, og sætter sedler på, hvor det er til. Og sorterer det jo. Og så det der, det er så vores vaskemaskine, og den der, den er helt ny. I porten er dronningens bil klar. Livristen står parat med majestætens pels, og de to adjudanter venter på at kunne afslutte deres vagtskifte. Jeg er hjemme igen godt en time højere. Jo, tak. Og så kan major Clausen flytte ind i adjudantlejligheden på Amalienborg. Der er jo rene skjorter med til en hel uge, og der er lige så mange rene sokker med til en hel uge. Man skal være forberedt på mange ting. Der skal jo være uniformer både til daglig brug og til lidt mere festlig brug. Sådan. Der er jo masser af plads der endnu. Men der er jo ikke rigtig, at vi er klar endnu, fordi rengøringsdamen har ikke været her. Og jeg kommer ikke til at sove i det sengetøj. Og det her, det er så hvor vi sidder og besvarer de breve, som vi nu bliver bedt om at besvare, hvor vi så i øvrigt styrer syretjenesten fra, når dronningen ikke er på kontoret. Vi er jo nede på kontoret, for klokken den er ordentligvis 10 til klokken den er cirka 1, og derefter så er vi heroppe i lejligheden. En ny efterårsdag med mange royale aktiviteter. På Lederborg Gods er prins Henrik i spidsen for den årlige kongejagt. Det er kongehus, der er vært. Og så har kongehuset inviteret gæster, en del udenlandske og også danske. Det er det, der gør det til en speciel jagt. Træbjerg.
Godt vejr. Ja, det er rimelig vejr. Ikke så flot som i går, men det går ikke at regne før et. La Paz Liechtenstein. Det er også en af årets helt store dage for den kongelige grav- og jagthund Evita, som kører med farmand ud til den første sot. Hjemme på Amalienborg nyder den anden royale gravhund, dronningen Selimén, sit hundeliv. Nedenunder er oldfrueassistent Birgitte Scheutz i gang med at samle buketter. Hun skal sørge for at pynte slottet op til ambassadørmodtagelsen. Jeg har fået ca. 200 tulipaner fra Fredensborg Slotsgartneri. De gamle oldfruer, vi havde, fru Riser fra Jul, der havde været her rigtig mange år, de havde altid med blomster at gøre. Og så gik de på pension, og så synes de, at så kunne jeg godt lige overtage det her. Og jeg synes, det var meget svært i starten, fordi jeg jo som ikke havde haft med det at gøre før. Men der var jo ikke andre til at lave, så jeg kunne lige så godt springe ud i det. Så på et tidspunkt, så fortalte dronningen mig, hvis jeg gjorde noget forkert, blomster hun ikke brød sig om der, eller ville gerne have der, eller de måtte godt fylde noget mere, eller de var for høje. Så der dronningen hjulpet mig. Nogle få kilometer væk i et ellers fredeligt villakvarter i Hellerup er der fest. Lesothos nye ambassadør, Dr. Tekifo Kati, fejrer med hele personalet, at han skal i tiltrædelsesaudiens hos dronningen. En ambassadør er egentlig ikke funktionsduelig på det land, for sit land, der hvor han bliver sendt hen, før han er blevet modtaget af statsoverhovedet. Og det gælder ikke kun i Danmark, det gælder i alle republikkerne, og det får ikke af de andre kongeriger, at ambassadøren modtages af statsoverhovedet. Og så fra deraf kan han for alvor fungere. This is our king, His Majesty Kinlitzia III, the king of Lesotho. This is the great, great, great grandson of the founder of the nation. He is quite young, I think 37, 38 now, educated in Lesotho and Britain. This head is called Mokorotlo. Mokorotlo, I think it is this conical shape. And this is one of our important places, important buildings that symbolize this head. På jorden omkring Lederborg Gods er det royale jagtselskab på vej gennem skoven. Jagtene tilhører en liv på land, og så er en del af kongehusliv også. Det har været sådan i flere tusind år. Jeg er glad for, at vi kan stadigvæk holde jagt, og vi kan færdes i statsgårdene. Klapperne i skovbrynet er klar til at jage vildtet op. Jægerne er på plads. Og pludselig er himlen fuld af fasaner. Prins Henrik er en rutineret jæger med haglgevær, som vi ser i dag. Altså, han kommer en del på fasanjagt rundt og skyder ganske udmærket. Prinsen har fået ramt på en fasan, så nu er der arbejde til Evita. Første del af jagten er slut. Nu skal selskabet videre til et nyt jagtterræn.
På Lesothos ambassade er der danset af og klar til afgang. Ambassadøren skal ind til Hotel d'Angleterre på Kongens Nytorv. Hotellet fungerer som ventesal, inden man skifter fra Mercedes til karet. How do you do? Michael Olsen. Nice meeting you. Yeah, pleased to meet you. Pleasure. Det er en fast tradition, at ambassadøren bliver ledsaget af en kammerherre. I dag er det oberst Holger Olsen. En del af hans job er også at gennemgå alle modtagelsens detaljer med ambassadøren. You have gloves? No, I don't. No, okay. Why did you not tell me I have to have gloves? Gloves? Oh, I think we are over by the costume, that if we have the traditional costume, yeah, can override. Okay. Yeah, that's yeah. What. Yeah. Because the traditional costume doesn't have gloves. Yes. No, no that's problem. Fine. I would. Okay. I'm just used to ask people about it. Etikette og protokol er jo til for at gøre tingene lettere og gøre det muligt, at man kan koncentrere sig om det væsentlige. Og ikke for at virke generende, og ikke være en barriere eller nogle vanskelige stige, man skal op af. Hvis der kommer en ambassadør, som ikke kender, hvordan man nu gør det i Europa, for eksempel, så må man jo hjælpe ham og forklare ham. Og gør han det anderledes, eller har han glemt noget, så finder vi også ud af det. Det vigtigste det er at gøre ham så sikker, at han kan få den samtale med hendes majestæt, som han skal have, på en måde, som han og dronningen er tilfreds med. Excellence. I would have been sorry if I hadn't mentioned it and you had been missing them. I Jægersborg Dyrehave nord for København er årets Hubertusjagt ved at gå i gang. Prinsesse Benedikte og prins Richard er ankommet, ikke for at ride med, men for at se jagten og til slut overrække præmien. Jagten er opkaldt efter jægernes skytshelgen Sankt Hubertus. Han formår dog ikke at beskytte alle jagtrytterne ved magasindammen. Præmieoverrækkelsen foregår på trappen til Eremitageslottet. Til sidst tager de kongelige hjem i bil. Mens biløber Jørgen med efternavnet Konge må køre kareten den lange tur ind til byen og hjem i stallen ved Christiansborg Slot. En anden kongelig karet er på vej til Hotel d'Angleterre, hvor ambassadøren venter. Den sidste del af turen til Amalienborg foregår nemlig et af dronningens fineste køretøjer. En ambassadør er sit lands udsending. Han er faktisk sit statsoverhovedets repræsentant hos mig. Og det er hans statsoverhoved, man for så vidt viser den ære, at han bliver modtaget med fuld pomp og pragt. Han er at regne for sin direkte repræsentant for, sit statsoverhoved. Enten det er for en konge eller en præsident. Lige før Amalienborg støder gardehusarernes hesteeskorte til kareten.
ambassadøren bliver modtaget. Han afleverer sine akkreditiver. Det er simpelthen det brev, i hvilket hans statsoverhoved formelt tilkendegiver over for mig, som Danmarks statsoverhoved, at her sådan og sådan, eller fru sådan og sådan, der er også mange kvinder efterhånden som ambassadør, kommer hertil, og man opfatter ham som sit lands fuldgyldige repræsentant. Og samtidig vil han oftest også have papirerne med, som formelt tilbagekalder den foregående ambassadør, som måske nok har været i at sige farvel til mig, men skiftet sker først, når papirerne bliver givet ved den nye ambassadør. And I can see that you got your papers. Papers, yes. Yeah, good. And I think you should only take that because you want to keep that. Yeah. Just take that and we'll I can hold it. Yeah. Then I'll announce you to Her Majesty in 2 seconds. Yeah. Yeah. Just wait. Klapperne er i gang på anden sot. Og igen er jagt lykken med prinsen. Og hunderne, de begge to er meget interesserede i jagt. De har en instinkt, som hører til de gravhunde. Gravhunden er dresseret til at holde fast i en rev, og der er sådan lidt mere magt bag, når det tager fat. Det er nok noget med størrelsen at gøre. Altså, gravhunden vil gerne demonstrere, at de er store hunde. Et stykke væk er hoffets ungkok, Lars Hellerup, i gang med at tilberede frokost til de celebre gæster. Altså, det er jo en jagt middag, og så er ragun her, det er jo sådan lidt grovere og lidt mere landmad. Altså, de får også raguer og pyrer, når de er hjemme. Det gør de da, men altså, nu skal det ligesom være noget solidt, når man nu går rundt ude i kulden her hele dagen. I jagtstuen er prinsens kammertjener Poul Nymark Christensen ved at gøre klar. Altså, vores jagtfrokost er nok lidt specielt frem for andre, fordi der er så mange nationaliteter blandet sammen. Men både fransk og tysktalende og dansktalende, så skal man prøve også at synge en snapsang, ikke, på 3 forskellige sprog. Det gør det jo også sjovt, og det griner man meget af. Men det er meget afslappet. Man har den der 3 kvarter, man er lige inde og får noget varmt og bygge sig. Det underholder mig så meget med. Så please. Lesothos ambassadør skal ind og aflevere sine papirer til dronningen. Og så er han ude igen, overvældet efter det første møde med majestaten. Everything all right? Yeah. I brought your people. Yes, yes. Yes, scary. Bagefter kan ambassadørens følge gå med ind til et andet møde med dronningen. If you follow here, this way. Ja. Ikke længere ind her. Efter så, at jeg har modtaget disse papirer, så vil ambassadøren komme tilbage igen, og så har vi en mere uformel samtale, en lille konversation på nogle, ikke særlig mange minutter, hvor vi sidder ned, og som er noget mindre formelt, mens man sidder og snakker sammen. Kongejagten på Ledreborg Gods er slut, og vildtvognskører Henning Hansen gør status over dagens bytte. Der er omkring 1.500. Hun er 75 i den første sort. Det synes jeg også er rigtig flot. Det er et fint skud. Man regner med 3 skud per fasan, så det er flot. Mens vildtvognskøreren tager sig af fasanerne, skal de kongelige gæster bare koncentrere sig om frokosten og den internationale snapsesang. Verden er prins Henrik, det hersker der overhovedet ingen tvivl om, og han stråler jo af glæde af blandt gode kammerater, som vi siger, når vi driver jagt, så er vi både venner, men så er vi jagtkammerater. Det er ligesom sportsmænd, at adrenalinen kører lidt, men jeg vil gerne yde det ypperste for sin jagtkammerater, og det vil jeg prinsen gøre. Han strutter af velvære i dag. Hvem mangler vi? Har vi dem? Vi mangler kun
John Monroe, tror jeg. Nå ja. Jo, så stod der en til hernede med bilen. Dr. Tekifo Kati er nu helt officielt Lesothos nye ambassadør i Danmark. I thought I was going to focus on my business here. Although we didn't talk business, we talked in general terms about life and so on. I felt a little bit frightened, a little bit shaky in my knees, and I wondered why. Because in all my life, I have been at conferences, I've made presentations in very big gatherings, I have never been frightened. At that time, I felt some little fright inside. Godt, man ikke er slapdrikker, hva'? Kunne godt give en søvnløs nat. Og mens der ryddes op efter de kongelige i jagthytten, er diplomatfesten i Hellerup kun lige begyndt. I was relaxed, so we had to do all the dancing again, because the tension was no longer there. It was just happiness. I said, at least the load was off my shoulders.